Howdy cowboys. Mit navn er Andreas Oliver, og velkommen til How to Hide. Oversat til dansk. Hvordan gemmer du dig? Jeg ved, hvordan man gemmer sig, og jeg er ekspert i det. Jeg har gjort det i 20 dage, hvor jeg har uafbrudt herude mig. Så nu vil jeg fortælle jer, hvordan jeg har gjort det. Er I klar? Her kommer det. Find et sikkert sted. I found a place. 2. Stil dig det sikre sted. 'Shit! Where did you go?' 3.